Den 20. december. De små mus blev til sidst også borte, og da sukkede træet. Det var dog ganske rart, da de sad omkring mig, de vævre små mus, og hørte, hvad jeg fortalte. Nu er det også forbi, men jeg skal huske at fornøje mig, når jeg nu tages frem igen. Men hvornår sker det? Jo, det var en morgenstund, da der kom folk og rumsterede på loftet. Kasserne de blev flyttet, træet blev trukket frem. De kastede det rigtig nok lidt hårdt mod gulvet, men straks slæbte en karl det hen mod trappen, hvor dagen skinnede. Nu begynder livet igen, tænkte træet. Det følte den friske luft, den første solstråle, og nu var det ude i gården. Alt gik så gesvindt. Træet glemte helt at se på sig selv, for der var så meget at se rundt om sig. Gården støttede op til en have, og alt blomstrede derinde. Roserne de hang så friske og duftende ud over det lille rækværk, og lindetræerne de blomstrede, og svalerne fløj om og sagde, "Kvier vi er vidt, min mand er kommet." Men det var altså ikke grantræet, de mente. Og det var del 9 af vores juleeventyr grantræet. Grantræet, det tror at livet starter igen. At nu starter alt det sjove, og han får solstrålerne at mærke igen, og vinden. Mm. Og han kommer ud i gården. Nu ved vi så ikke helt, hvad der sker med ham her til sidst jo. Men han tror ligesom, at nu er musene væk igen, og nu sker der noget. Nu sker det, ikke? Nu starter livet igen. Mm. Men musene, de har også forladt ham. Ja. Og det sukker han jo også over, og bliver faktisk sådan helt... Ej, det var dejligt dengang, at de sad omkring mig. Yeah. Hvorfor tror du egentlig, at grantræet hele tiden... Det er som om, at det går op for ham på bagkant. Ja, nemlig. At han er bare lykkelig. Er hele det, tiden. Er det så interessant, at det er det, vi gør som mennesker, ikke? At vi kigger altid tilbage og husker på noget, som var godt. Og vi har ikke den evne til at nyde noget, mens vi står midt i det, og bare nyde øjeblikket. Vi er helt vildt dårlige til det. Nu, faktisk. Jeg er her og nu. Ja. Og ja, der foregår en hel masse, men der er sådan noget godt her og nu. Ikke? I stedet for, at det går op for en bagefter, hov, vi havde det rent faktisk hyggeligt. Og det er en god reminder, ja, for ikke at stå som grantræet, ja, nemlig, på bagkant og tænke, ej, det var fedt, ja, eller man faktisk gør det i øjeblikket. Men det er også det, vi har snakket lidt om før, ikke? At man har så travlt med jul, forberedelser og sådan noget, ikke? Altså, når julen er færdig, så tænker vi, men jamen, hvad var det? Nu har vi en hel masse julesmokager til over os, og en hel masse ting, som vi ikke er nået, ikke? Og kalenderlys er kun brændt ned til den 3. december, ikke? Fordi vi glemte at tænde det. Ja, man kan blive så forpustet i de der travle perioder, ikke? At når man kommer ud på den anden side, så trækker man vejret og tænker, wow, det var jo mega fedt. Nemlig. Men man nød det slet ikke, fordi man skal nå det, og de sidste julegaver og julemaden. Og jeg tror, man kan komme ud for det mange gange i livet også. Ja. At det kan gå for hurtigt i en hverdag. Og så når man pludselig får trukket vejret, så stopper man op og tænker, okay, wow, mit barn er blevet 5 år. Eller, ja, nemlig. Og så har man faktisk bare været i sådan en gråzone. Eller, hov, mit barn skal have et barn. Eller, ja. Ja. Det er jo faktisk der, vi er nu, David. Det er der, hvor vi er. Det er der, vi er nu. Men jamen, sådan er det jo. Fordi musene... Nej, det er ikke det fine. Det er ikke det, man drømte om. Men de det var er der. Ja, ikke? Lige præcis. Og så er det det, man siger. Ja, hvorfor ikke nyde deres fællesskab, ikke? Og så bruge det til at komme tilbage, komme videre. Ikke? Fordi han er stadigvæk i gang med at drømme om noget, det ikke kan ske. Ja. Ikke? Han drømmer stadigvæk om sin opstandelse på en eller anden måde. Ja, nemlig. Og så, at det sker lige om lidt. Ja. Og det er lidt som om, at det bare ikke rigtig sker. Nemlig. Så jeg synes bare, det er bare vigtigt, at man tager det med, at nyde øjeblikket. Ikke? Livet, som vi har her og nu. Og det kan godt være, at det er en udfordring. Det kan godt være, at man ikke har det så godt. Helt sikkert. Det kan godt være, at man står i en situation, som er rent faktisk meget dårligt. Men alligevel nyde livet, ikke? Jo. Gør, hvad man kan. Og så vigtigt at huske på det her med, det føler jeg i hvert fald, den her lille passage kan minde os om, lad os lade være med at føle os velsignet og lykkelige på bagkant. Ja. Altså, hvor er det ærgerligt at leve et liv, hvor man bagefter, når tiden er forbi, jo, når julen er forbi, eller den fødselsdag, eller de år med sine børn, eller hvad det måtte være, at så tænker man tilbage,
jeg var lykkelig, i stedet for, da man var der. Og nød det, fordi... Fordi vi får det ikke tilbage. Nemlig, og musene kunne ringe faktisk godt lige at høre hans historie. De elskede det. De hørte ham. Og det er så grundlæggende for os alle sammen i livet, det er, at vi bliver hørt. Ikke? Det har vi bunkevis af undersøgelser, der viser, at folk, som oplever, at det ikke er hørt, er dem, som er frustreret. Ikke? At dem, som er kæmper med livet. Ikke? Fordi de tror ikke, der er nogen, der ved, det er der. Mm. Fordi der er ikke nogen, der kan høre dem. Ikke? Og det er også vigtigt, at man siger, okay, måske er det kun mus, men det er i hvert fald, det hører mig. Og det giver mig tid, og det giver mig muligheden for at fortælle min historie. Og det ringer faktisk, vil gerne høre min historie. Ikke? Og hvorfor bruger tiden på at prøve at fortælle din historie til folk, som ikke har lyst til at høre det? Helt sikkert. Ikke? Fortæl din historie til dem, der gerne vil høre det. Lad være med at være så optaget om, hvem det er, og sætte pris på dem. Ikke? Helt sikkert. Og så brug det til at nyde livet, og i stedet for altid være på udkig efter noget andet. Ja, det næste. Ikke? Jo. Jeg glæder mig. Næste gang, så er det sidste afsnit med Grantræet, hvor vi får den sidste del med, og den glæder mig også til at læse.